Den næste øvelse, jeg vil vise, det er knivtrussel bagfra. Du kan se lige nu, hvis jeg bliver knivangreb, der er jeg allerede punkteret, så det er noget andet, jeg skal gøre. Lige nu, der snakker vi om knivtrussel. En knivtrussel, jeg er på vej ud i byen, og lige pludselig så op. Okay, det allerførste jeg gør, det er at kigge ned. Og det jeg faktisk kigger efter, det er den hånd der. Fordi hvis, jeg ved ikke hvad det er, han har i ryggen på mig. Det kan være en kniv, det kan være en pistol. Og det kan være, at han bare holder sine fingre i ryggen på mig, eller en kuglepen. Og det kan være, at han har pistolen i den der. Ikke? Okay, så det første jeg gør, det er at kigge ned. Okay, han har ikke noget af den der. Jeg står her. Jeg kan mærke det der. Kigger ned. Grunden til, at jeg tager hænderne en lille smule tilbage, det er fordi, at jeg skal have fat om våbnet. Derefter så trækker jeg ind. Hvad er det her? Vi sætter på den anden side. Okay, detaljer. I stedet for at jeg forsøger at holde fast her, så går jeg ind og laver det, vi kalder human handcuff. Det vil sige, at hvis man har blod på sig eller noget andet, så har jeg mulighed for at låse ham her. Det kan være, at jeg er så skide bange, at mine hænder de bare ikke virker mere. Og lige så snart jeg er fat her, og jeg ikke får ordentligt fat, så trækker han nedad. I stedet for at jeg er fat her, så trækker jeg. Bum. Okay? Okay. Derefter, og her der er der ikke nogen grund til at stoppe, jo. Kører bare på, indtil der kommer blod ud af ham. Min hånd går over, mine fingre følger hans fingre. Jeg kører hans arm op, træder ind over, bam! Viser på den anden side. På den anden side. Okay. Og kigger ind. Knald. Bam. Bam. Min hånd den er inde over, så hans hoved, og min albu den er nede, så han ikke kan dukke under. Så den ikke lige pludselig står herinde på. Så jeg fat i ham her. Min hånd den kommer over, som jeg viste før. Kommer op. Min bue. Og det her ben, det kommer ind foran, samtidig med, at jeg fanger ham i min armhule. Jeg sørger for at holde spænding på den der. Knæk den. Og hvis der er behov for det, så kan jeg trykke ham til jorden. Bare ved at lægge min vægt på ham. Her. Bang. Der. Der. Sådan, ikke? Der er ikke så meget lige nu, så har jeg rimelig meget kontrol på det. Men det er jo sådan, det er ikke normalt, at vi gør det i Krav Maga. Normalt er det jo bare direkte ind. Jeg mærker, at der er spændt på tydeligt. Så den der del der, det er bare et spørgsmål om jeg er dårlig humør om den der håndled i ryggen. Okay, så. Viser lige igen.